Okay, scene 1. Folk kommer ind ad døren til settlementet. Og så scene 2. Folk kommer ind ad døren på anden sal, siger hej. Nogle kommer med en vittighed, og andre får et klus. Jeg tænkte lidt på Werners vittigheder. Klus, ikke? Nå. Halløj! Så har vi lavet den. Velkommen, det er lang tid siden. Goddag, goddag. Goddag, velkommen til. Ja, det er helt omkring. Goddag. Jeg har på det. Scene 3. Vi synger alle sammen. Og uden at tale samtidig. Nå. Vi prøver. Nu. Det er i dag, solskinens vejr. Vores Sølleborg, så er du der nær. Nu vil jeg glemme alt, at det var vinter. Nu vil jeg gå og høre hørets vinter. Og bringe dem til, som jeg har til at spørge, om han må tage. Lykke er lige blå i blå. Hun købte af de smukkeste huså. Det er i dag vejr, og solen skinner. Og man slæber nu, der lyser vinder. Den tager jeg med til den, jeg tænker på. Og de kom slæbende i ringer. Du skulle egentlig spørge, om du må fotografere. Den var så glad. Det er i dag et solskin uden mage. Og jeg har solskin nok til mange dage. Og jeg må kysse hver et lille blad. Scene 4. Vi kommer, Maria og andre kommer med vigtige eller sjove meddelelser. Ja, og så er der jo, oplyser jeg lige, de fleste har fået det at vide eller set det, eller hvad det nu er. Næste torsdag, ja, vi mødes her, som vi plejer, ligesom i dag. Spiser, og så tager vi lidt tidligere afsted, altså i stedet for 10, så er vi afsted kl. 10. Og vi tager til Lyngborgen. Det bliver dejligt. Spiser en is, og jeg tror, der var 2, der havde fødselsdag. Hvem var det nu? Så der bliver noget med, at der kommer kage med. Ja. Knud fortæller, hvor turen går hen i dag. Turen går til Lyngborgen. Så scene 6. Vi prøver alle at komme ind i bilerne. God tur! Scene 7, 8 og 9. Hej Ole. Spørgsmål og svar til 3 forskellige medlemmer. Hvad er settlementet? Og spørgsmål og svar igen til 3 forskellige medlemmer. Hvad er klub og seniorafdeling? Bare sådan lige. Du bager bollerne her i huset, eller? Jeg er morgenbolden. Du er morgenbolddamen her i? Okay. Hos Madame Blå. Hvorfor hedder det Madame Blå? Jeg troede, det hedder klub og senior. Ja, det hedder Madame Blå. Okay. Okay. Du må ikke spørge mig, hvorfor. Nej, det er... Okay, det gør det. Det hedder Madame Blå. Okay. Jamen, det er også fint nok. Det er jo meget godt navn, jo. Ja, det er Madame Blå. Okay. Han får drikker meget kaffe. Er det, der bliver drukket så meget kaffe, eller? Nej, det er okay, ja. Det er måske en af forklaringerne på det. Nå, Brita, så har vi jo så Brita her. Ja. Og du har boet på Vesterbro hele dit liv? Ja, jeg boede i Samsøgade fra, Okay. jeg blev født i 47. Og så flyttede vi, da jeg var 10 år, så flyttede vi til Matthæusgade. Og i min ungdom boede jeg lidt i Dragør på Islands Brygge. Og så i 75 flytter jeg tilbage til Sønderboulevard. Okay. Ja. Og her i settlementet,
Altså, jeg har altid kendt settlementet, og mine børn har haft noget med det at gøre, men de har spillet fodbold over på banerne. Men jeg har først selv begyndt for et år siden at komme her. Okay. Jeg holdt et foredrag om min barndom og min ungdom og mit liv, og så er jeg blevet her siden, for det er et fantastisk sted. Det er meget socialt, og det er hyggeligt, og ja, nu kan jeg slet ikke undvære det. Og hvad det hedder settlementet? Det hedder Studentersettlementet. Okay. Ja. Og det er sådan en ældreforening, eller det er jo en... Altså den her, det er Madame Blå, det er jo en... Madame Blå er små senior. Okay. Men altså settlementet, det er sådan en forening for... Altså det hedder Studentersettlementet. Faktisk i gamle dage hedder det jo det kristelige studenter. Det kristelige Studentersettlementet. Og det er over 100 år gammelt. Ja, var det ikke sådan, hvis man var mindre bemidlet, så kunne man gå herhen, eller der var sådan en aktivitet for socialt udsatte? Altså børnene havde jo ingen sted at lege på gaden, og det var jo præster og studerende, teologistuderende, der i sin tid tog sig af gadens børn. Okay. Og så lavede man klubber, og så lavede man idræt, og så blev det meget udbredt over det hele, ikke? På Vesterborg. Okay. Det er en fantastisk stor forening, og den er meget, meget social. Den hjælper meget. Ja. Okay, og hvad så klub og senior? Hvad hedder det? Seniorklub? Madame Blå. Det er Madame Blå. Madame Blå. Ja. Og det hedder... Det er seniorklubben her, Madame Blå. Okay. Og det hedder klub og senior? Klubben, eller hvad var det, hun sagde? Madame Blå. Okay. Den hedder bare Madame. Ja. Den hedder bare Madame Blå, okay. Ja. Og vi tager på ture, vi hører foredrag, og Okay. ja, vi gør mange ting, ikke? Ja. Vi kommer sammen en gang om ugen, ikke? Jo, en gang om ugen. Måske I sige det. Okay. Ja, altså du har gået her mange år, ikke? Du har gået her i flere år, okay. Jeg startede i september 2008. Okay. Og I er glade for at være her, og det hele det ser hyggeligt ud? Det er vi da. Vi er meget glade for at være her. Okay. Men så har vi nogle herovre, og der er nogle andre, der plejer. De har været her siden deres barndom. Nå, De er så ikke okay. kommet til nu. Bente har for eksempel passet børnene på Lyngborg og Okay. børneklubber og sådan noget. Men det er der skulle nok have fat i de gamle, der har været her. Ja. Næste gang, altså torsdag den 8. 6. så har jeg skrevet, det kunne være dejligt, hvis Claus kunne komme med os på Lyngborgen og filme, når vi går i vandet og sprøjter på hinanden. Hvordan er vejret? Eller vandet? Vandet er godt, og vandet er lækkert. Når vi spiser is, og når vi sidder rundt om bordet på Lyngborgen og snakker om fortid, nutid og fremtid. Så, og så de her scener, de kan komme ind til slut eller imellem, eller hvad vi nu gør, og så bliver de klippet sammen, og så kunne vi håbe, det blev en skør film, som folk får lyst til at se, blandt andet at se. Ja, ved I hvad? Der er altså indtil flere fødselsdage, og nogle er sjove. Der er ikke lyd på, vel? Nej. Nej, den er taget fra. Jeg synes lige, at vi skal hilse på den unge mand, der er blevet rundt. Og så synger vi også vores fødselsdagssang. Okay, lige jo det, jeg plejer at gøre. Jeg synes, du er længere oppe i dag.
Okay, jeg sætter mig ned igen så. Lise er her heller ikke, og hun er uenig. Ja, vi... Undskyld. Det skal ikke gentage. Skål altså. Og skål altså. Hvad sagde du? Det skulle ikke gentage sig. Giv hende en hånd for helvede, mand! Sidst vi går på højt i kor. Giv ligesom vores lille mor og deres ønsker opfyldt med dejlig chokolade og kager til. 3 kvoter i den anden morgen. Og så Du er også kommet herop i mange år, eller hvad? Ja, altså jeg har været på Lyngborg nogle gange med en børneklub, der hed Bjørnebanden, som jeg havde sammen med Bente, som også går i Madame Blå. Okay. Og vi er kommet i settlementet gennem mange år. Så har der været en ophold, hvor vi ikke har været her, og nu er vi startet igen på vores 3. alderdom. Okay. Og har det faktisk sjovt med alle dem der, hvor det viser sig, at det er forældre, som man jo har kendt fra børnene var små. Så, Okay. Ja. Det er simpelthen flere år, hvor... Det er flere år, hvor der har været det samme, og børnene synes, det er hyggeligt at komme op og være sammen med alle de andre også. Og sådan noget. Ja. Så vi har haft efterårstur heroppe i efterårsferien, og der boede vi så nede på familiehusene. Okay. Så vi har ikke været så meget heroppe på Lyngborg andet, end man var oppe og hilse på dem, der var der. Okay. Men altså, meget hyggeligt. Ja. Helt sikkert. Ja. Hvornår er stedet her bygget? Det er bygget i 1920. 1920? Ja. Okay. Hvad er settlementet? Nej, det er fra 1911, ikke? Settlementet er fra 1911. Okay. Så fik vi en feriekoloni heroppe i Ellingelyng, som vi selv byggede i 1920. Okay, så folk fra settlementet byggede simpelthen stedet her? Vi fik sat det i gang med at lave en feriekoloni til alle de børn inde i settlementet, som trængte til at komme lidt på ferie og komme væk fra Vesterbro og det område derinde. Okay, altså fra Vesterbros baggård og blandt andet, ikke? Og sidegader. frisk luft heroppe, ikke? Okay. Så det har eksisteret her siden. I 97 år har det eksisteret. Det. Okay. Ja, det er imponerende. Ja. Og vi har passet de alle de år. Vi er jo nogle stykker, som har et vist forhold til det heroppe, ikke? Og Jo. der er mange, der er her i dag, som har kommet her i mange, mange år, ikke? Jo. Så vi prøver på at sætte vores præg og vores ånd på stedet og prøve på at køre det videre. Det går ganske fint. Ja. Så nu er vi oppe i et fortrinligt vejr, ikke? Og Lyngborg er dejligt, især når solen skinner. Den er dejlig hele året rundt, men mest når solen skinner. Ja, det er det. Ja, for man kan virkelig fornemme sådan, det synes jeg, at der har været sådan en lejrliv her, ikke? Ja, det er sådan helt tydeligt. Der har været familier, der har været børn, der har været fremmede, der har brugt stedet her. Det er stort set næsten ikke ligget stille. Det ligger lidt i vinterhalvåret omkring fra november til marts måned. Der ligger det mere eller mindre stille. Okay. Ellers bliver det brugt hele året rundt. Primært uden for sæsonen er eksterne lejere, der bidrager til, at vi kan køre stedet, og vi har råd til at køre stedet. Okay. Så i særdeleshed børnenes skoleferie, der bruger vi det selv internt heroppe. Jo. Ellers så er det, at vi har nogle tilstødende familiehus også. Vi har mulighed for, at der er familier, der ikke er børnefamilier. Altså jo, men hvor der kan bo familier med børn, måske kun 6, 8, 10 stykker, ikke? Jo. Hvor hernede på lejren, der skal man betale familie mod 25 personer. Og det er lidt svært, hvis man kun har 8, 10 stykker, så bliver det lidt for dyrt. Jo, okay. Det er virkelig, man skulle virkelig lave fuglereder, som det hed dengang. Så. Jeg var ikke lige så god, Men der er 56, der er nu der kommet 58 sengepladser her. Okay. Og udover det, så har vi fået lavet en naturskole op bagved her. Udover det, så har vi lavet nogle hytter, som folk kan bo i. Hvis vi er rigtig mange mennesker heroppe, det er vi jo nogle gange, så har vi hytterne i brug. Og så har vi vores gamle forstanderbolig, som vi har lavet om til viceværtbolig. Der bor vores vicevært Arne. Basses piger. Ja, det er en klub, jeg også går i. Jeg går i 3 klubber. Hvem er Basses piger? Ja, det er en klub. Jeg går i en, der hedder Madame Blå. Det er den klub, der har oppe i øjeblikket.
Så er der en klub, der her Bases Piger. Ja. Og det kommer i juli måned, 1. juli måned. Ikke? Og så kommer jeg i en klub, der her Lyngborg-klubben. Okay. Og så har vi så været heroppe. Ikke? Og hvis du kan se, altså der kan du se om Lyngborgen der, ikke? Hejser flage med børnene. De kommer altid og spørger. Gud, et sjovt gammelt billede. Ja, Hvornår er det fra? Det er Lyngborg, det er det gamle Lyngborg. Ej, hvor er det Det sjovt. står jo også der. Ja, virkelig gammel. Og så kan du se spøgelserne trives Nå. på verdens bedste færgekoloni. Har I også spøgelser op, eller? Der har vi. Jeg har løberløseren. Så er en, der hedder Jomfru Madsen. Jomfru Madsen? Ja. Og hun, altså der sker det der med Jomfru Madsen. Hun gik ud og hængte sig i et træ, fordi hun blev gift med en sømand. Men da hun blev gift med sømand, så stak sømanden til søs. Og så stak hun ud i skoven og hængte sig i et træ. Okay. Og hvis man kommer en aften og går ned, så kan man se i træerne, der kan man se hendes slør. Det var, jeg tror, det var den første feriekoloni her i Sejrbugten, der blev bygget. Er det rigtigt? Det tror jeg. Ja, 100%. Ej, hvor er det gamle, de der ting. Ja. Lyngborg-luskeren 1969. Hvor sjovt. Luskeren, ja, han er en legendarisk figur her. Og Pølse-Hansen. Velkommen hjem. Grækenland. Hvorfor må du? Din blok? Det må være der, Ole. Har du ikke lyst til lige at være her en uges tid? Jo, men det må vente med. Til hvornår? August. August, ja. Hvorfor 1. august det der? Han spørger, hvad med i august? Hvad sker der der? Ja, vi kommer bare op igen og skal hygge os. Okay. Og så kører vi til Vig, eller hvad hedder det? Ja, til Vig, ikke? Og køber fisk og hvad hedder det, is. Ja, masse is. Okay. Skal du også ned og bade? Nej, ikke tilbage. Nå, okay. Det må de andre. Det gør de andre, ja. Kan du også tage med den her? Ja, Jeg trykker bare på der. Kan du se der? og der var der foto. Yes, okay. Så står der en dreng. Er I klar? Og nu er stedet. Nu kommer vi se. Vi skal bare helt tilbage og hente Arne også. Tilbage, på hvad måde? Arne, han lukker Ja, den ligger fast, og vi har overnatning, så det er helt... Ja, nu har vi lige set en film om, at Madame Blå har været i Lyngborgen oppe i Odsherred. Ja. Og I har været aktive i rigtig mange år. Ja. Omkring Lyngborgen og sedimentet og... Og vi er lige kommet hjem fra Lyngborgen her i lørdags, hvor vi var oppe med Madame Blås lidt ældre mennesker. Okay. I Sedimenter har jeg været med lige fra 1949. Okay, det er jo et par dage, må man sige. Det er det. Jeg har min kone. Og hvad med dig? Du har... Ja, jeg er lige kommet. Okay. Du er fra 98, har du været. 98. Nå, ja okay, det er jo sådan lidt... Og hvad med dig, Esther? Hvor lang tid har du kommet her? Jeg er fra 98. Okay, okay. Jeg er snart 20 år. Ja. Det var også noget jo. Ja.
Jo, jeg startede i børneklub i 1949. Og så er jeg gået i klub siden. Okay. Ja. Det er jo imponerende, må man sige. Ja. Især, ikke? Og så har jeg har været på Lyngborg med mine forældre lige fra jeg var 1 år. Okay. Ja. Imponerende. Ja. Jamen, det var så det. Så, ja. Så jer, der sidder og ser derude, så I er velkommen i Madame Blå. Ja, det tror jeg. Og til at tage med op på Lyngborgen. Mm. Hvis I er over en vis... Eller hvor mange år skal man være for at være med i Madame Blå? Der er ikke nogen ellers. Okay. Der er ikke nogen, nej. Man skal bare være medlem af Settlementet og medlem af Madame Blå. Okay. Jeg vil sige tak til jer så. Og jeg håber, I får mange år endnu på Lyngborgen. Det håber vi også. Tak skal du have. Ja. Kan du sige farvel, Esther, til seerne? Hvad siger du? Kan du sige farvel til dem, der sidder og ser filmen nu? Du skal bare sige farvel. Farvel. Det er Esther, der holder det hele i gang. Okay.